Hans, er du enig i, at flere biler er lige med mere CO2-udledning? Den teknologi, vi kender i dag, så kører jeg godt præmissen, ja, hvis man bruger bilerne mere, så kommer der selvfølgelig mere CO2. Ja. Du siger, at I er her for borgernes skyld. Men hvis I er her for borgernes skyld, hvorfor er I det ikke på længere sigt for borgernes skyld, og viser som forgangsmænd, hvordan vi skal være miljørigtige, i stedet for at opfordre til at blive ved i den bane, som vi allerede har været i? Jamen, det tror jeg sådan set også, vi er. Det er ikke sikkert, at vi specielt er det på bilområdet, men så mener vi har miljøfokus andre steder. Altså det, man gør i øjeblikket ved at lave LED-belysning i byen og få letbaner og så videre, måske få elektrificering den vej ind, det er nogle af de ting, vi gør på. Vi har det nok som venstrefolk på den måde, at så længe vi som borgere gerne vil bruge bilen, så skal vi bruge bilen. Og hvis du kigger på, hvad der er sket inden for bilindustrien, så kan man sige, og især med de biler, der er markant vækst på i en ung by som Aarhus, det er jo de mindre biler. Og i dag går sådan en bil vel 20-25 km på literen, hvorimod de gamle biler gik 10. Så jeg mener faktisk, at der stadigvæk er et vist miljøfokus. Men er det ikke især de unge, I skal til at påvirke, i stedet for at vise dem, at det er helt i orden at købe en lille bil og bruge miljøet på den måde? Som udgangspunkt er jeg ikke tilhænger af mind control, og slet ikke, at vi som politikere skal gøre det. Det skal være en fælles forståelse, og den tror jeg stille og roligt kommer i forhold til miljøudviklingen. Og så skal vi som by forstå og forandre os i takt med, at også teknologien spiller ind. Men hvordan kommer den? Er det ikke netop jer, der skal vise, hvordan vil I have, at borgerne de bliver miljøbevidste, hvis I ikke viser det, at I er det? Borgerne er det os alle sammen, og jeg tænker, at vi er miljøbevidste. Du og jeg er miljøbevidste, når vi træffer nogle valg. Men vi har også et behov for at komme rundt, og derfor kan du sige, at den teknologi, der er i bilerne i dag, det er den, vi bruger.